Ole Hasselbalch, Lars Hedegaard og afdøde Mogens Camre udgav i 2014 sammen bogen Der var et yndigt land. En beretning om truslen mod Danmark. Jeg vil gerne slå et slag for bogen her 5 år efter, fordi den sætter rigtig mange ting på plads. Blandt andet ved at benytte datidsformen var, for Danmark er ikke mere det smørhul, det var engang. De tre forfattere argumenterer og argumenterer overbevisende for, at det frie og demokratiske danske samfund er ved at blive nedbrudt af en uansvarlig indvandringspolitik. Ført af politikere, der nægter at forstå flygtningeproblemets kerne, oprindelseslandenes kultur. Tilvandrernes egne klanbaserede samfund i Afrika og Mellemøsten lider under en ukontrolleret befolkningstilvækst, korruption, vold, undertrykkelse, herunder ikke mindst af kvinder, og grådige magthavere. Hvis Danmark og Europa bliver ved med at lukke flere ind herfra, vil vores egen kultur gå til grunde. Også Douglas Murray har beskrevet Europas selvmord i Europas undergang. Bogen udkom på Ellekærs forlag i 2018. Her kommer mit spørgsmål. Nægter politikerne at forstå, hvad de er gang i? Er de uvidende om islamiseringsprocessen, ja, måske helt blanke på ideologien islam, eller er de i virkeligheden bare i fuld gang med at mele deres egen kage? Er politikerne med få undtagelser blevet vores fjender? Med udviklingen både i EU og herhjemme er det i min optik en forklaring, der ikke mere bare kan afvises. Lars Løkke Rasmussen blev i hvert fald min fjende, da han underskrev Marrakesh-aftalen. Han har forrådt Danmark. Morten Østergaard og de radikale er også mine politiske fjender, fordi de er fuld gang med at ødelægge mit land. Tæt fuldt af deres ligesindede i andre partier. Men især de radikale er en bitter kop te. Deres syn på verden er præget af det, som den engelske filosof Roger Scruton kalder skrupelløs optimisme. Hans påstand er, at håb og optimisme løsrevet fra historiske erfaringer er farlig og lægger op til, at man kan tro hvad som helst. Herunder at uorden, problemer og menneskelige fejlslutninger og fejlbeslutninger kan løses eller elimineres. Troen skal bare give en god følelse. Hvor galt det kan gå, er indvandringen et ypperligt eksempel på. Hvorfor? Jo, fordi beslutningstagerne i tvivlstilfælde typisk vælger de mest optimistiske tolkninger frem for de realistiske og erfaringsbaserede. Integrationen skal nok lykkes. Banditter i habiter og de rige kapitalistsvin skal bare betale noget mere i skat. Det er det klassiske omkvæd, der desværre bare lyder stadig mere falskt. Anekdoter og enkelthistorier får lov til at overskygge den statistik, der dokumenterer den demografiske udvikling og den igangværende befolkningsudskiftning. Pessimisten vil i stedet for insistere på, at omkostningerne ved risikofyldte beslutninger skal bæres af beslutningstagerne selv. Den logiske konsekvens af den holdning er, at de personer, som støtter, at hele verden skal komme til Danmark, de skal selv betale for den holdning. Ved at åbne deres hjem og afholde alle udgifter af egen lomme. Næstekærlighed er ikke statsfinansieret. Der er løsninger på vores aktuelle problemer, men de forudsætter alle, at langt flere borgere er parate til i daglig handling, både ude og i hjemmet, at værne om det samfund, tidligere generationer har opbygget. Så danskerne også om 50 år kan synge, der er et yndigt land, ikke var.